Jeg har fået billet. Har du den godt? Igen, sidste 10 sekunder! 9! Bliv op! 8! Bliv op! 7! 5! 4! Bliv op! 3! Ja, brøl for helvede, dreng! Kom nu! Det er udholdende der! For fanden der! Lige for helvede. Axel, lidt ned med røven. Nej, ikke så langt ned med røven. Kom så. Brøl, hvis det bliver hårdt. Op igen. Kom nu, drenge. Det er fandme godt ud, det her. Også dig. Op med røven. Godt det der, Batman. 5, 4, ned med røven. 3, 2, 1. Slut. Godt, Kevin.